altså folk er jo generelt også nysgerrige, det er jo klart det, altså. Men jeg synes, vi har været gode til at informere. Det er fandme vigtigt, ikke? Ja, lige præcis. Det er jo også for eksempel det, der har været galt op i vores boligvægning, det er, at man ikke har fået ikke at vide om, hvad der foregår. Og så er det altså ikke nemt. Når ikke der er nogen, der gider at se om, hvad der foregår. Så har man fordannet en masse rygter. Det er svært der. Men så inde ved siden af det, så er solorum. Så tanken er, at det herinde nok bliver Enkeltmands. enkeltmandsrum. Jamen, der kan jeg også have en lige, og sagtens et lille bord op og så lige sætte min computer og mit optagegrej. Det er vigtigt. I stedet for at sige, når du har søgt nogle penge, du har ikke noget indspillet, så det er lige meget at finde på noget. Men det bliver i hvert fald lidt en, det er en kæmpe udfordring, fordi lige nu har vi snakket om, at man ikke må have grej derinde. Jamen, det er fordi, jeg skal finde ud af, om jeg måske skal have fat i en lille kombo i stedet for, fordi den anden den er krat med tung, så jeg ondt på. Så vi også træt skulle slæve gradet frem og tilbage hver dag, eller hver gang. Det gør det jo, men altså, det synes godt nok, det er rigtig svært, fordi... Jeg kan også synes, at ligesom, som der er noget, der er det ligesom om, at alle, al kraft og saft, det er lagt på banes. Vi er altid nødt til at prioritere begge dele. Det er jo ikke alle, der spiller i banen. Det er vi sådan set lidt. Det er jo rigtigt. Og tage hensyn til alle. Det er jo rigtigt, men Altså, jeg er jo nødt til at tale på enkeltmedlemmers vegne, ikke? Altså. Men hvordan gør man det bedst? Det er jo også det, der er svært, ikke? Altså fordi... Altså, man kan jo finde ud af, hvor meget af det skal folk bruge. Og du kan heller ikke sige... Altså enkeltmedlemmer. Men det bliver alle er forskellige. Jamen, der er til at sige, altså, man må lige snakke ud og sige, hvor meget skal du bruge af grej? Skal der have 4 komboer, eller skal der have 8 keyboards, eller hvad skal der have? Altså, det er sådan noget, jeg mener. Men det er også bare, man kan jo ikke stille forskellige krav til de forskellige medlemmer. De har jo samme vilkår. Det er jo det, der er dilemmaet. At hvis du gerne vil have et skrivebord, så må de andre godt få lov til at have et skrivebord også. Sådan er det jo. Og så får vi 20 skrivebord, hvis folk gerne vil have det. Jamen, så der jeg mener, at der var det jo genialt, hvis jeg kunne lave sådan et lille kampe, hvor jeg bare lige kunne sætte op. Ja. Altså, det er jo ikke meningen, at for eksempel mit optagegrej, det skal jo ikke stå fremme. Det er jo ikke hensigten, men altså, det skal du ikke pakke ned i en kasse. Men så er det ret, at jeg kunne sætte en kasse til side, i stedet for at skulle slæve med hjem hver gang. Den er jo lidt tung. Og det er rigtigt, og hvad skal man gøre i forhold til... Og derfor synes jeg, at man kan have noget reolvogn, hvor der er sådan noget stående på, det vil jeg rigtig godt. Så jeg synes, det er en kæmpe udfordring.